Hvad bruger man egentlig kirken til nu til dags? Mange forbinder det med gudstjeneste og højtider. I døgnets redaktion har vi besluttet os for at besøge Sankt Hans Kirken i dag. For her i Sankt Hans Kirken, der handler det om meget mere end nadver og fader vor. Og derfor er vi kommet her i dag for at lytte til noget gospel. Vi har taget en snak med sognepræsten Anders Grinderslev. Vi vil med det her, den her måde at synge og spille på, det her rytmiske, det engelske osv. Og så det at møde mennesker. Og det her gospelkor, det er for unge mennesker, og jeg har fået lov at være med, ikke også? Fordi jeg er langt ud over aldersgrænsen. Men så det er for unge mennesker, typisk mellem 16 og 30 år. Sådan unge studerende osv. Det er I nødt til. Fordi ellers så hænger syveren et andet sted. En oplevelse at få lov til at stå og bruge sin krop og sin tunge til at skabe noget smukt. Nu har det haft en stor betydning, for det er gennem det kristne fællesskab, at vi synger så meget. Det, at vi synger nogle gode sange, og det, at vi har et kristent fællesskab oven i det her, gør bestemt ikke noget. Gospelkoret mødes hver torsdag fra kl. 17.30 til kl. 19. Døgnet. 24 timers nyheder fra et mangfoldigt Odense.